Velkommen til programmet Insider. Programmet, hvor vi går ind under huden på tilsyneladende uskyldige projekter i danske virksomheder og organisationer. Via en fortrolig kilde fra en såkaldt styregruppe her i magtbasen hos HK i København, er Insider-redaktionen kommet i besiddelse af en intern rapport. Rapporten går under navnet Projektkommissorium for CRM-projektet. I den interne rapport kan man blandt andet læse, at HK vil samle alle sine medlemmer et sted, for derefter at kunne suge samtlige oplysninger ud af dem. I rapporten er ordlyden, og jeg citerer, øget rekruttering og fastholdelse af medlemmer. Styregrupperne i HK er ledelsens håndlangere. Det er dem, der bliver sat i spil, når der virkelig skal gennemføres projekter med største effektiv sikkerhed. Jeg vil gerne spørge Mette Høgh, som er et højt placeret medlem af CRM-styregruppen, om hvad det er, HK har gang i. Undskyld, goddag. Mit navn det er Bjarne Dieteldauer. Jeg kommer fra tv-programmet Insider. Har vi en aftale? Er det korrekt, at HK er ved at samle alle sine medlemmer i et stort edderkoppespind? Altså, du skal træffe en aftale med mig, hvis du skal snakke med mig. Prøv at høre her. Betyder det nye CRM-system i virkeligheden, at når man først har meldt sig ind i HK, så kan man faktisk aldrig nogensinde komme ud igen? Altså, jeg vender lige tilbage lige et øjeblik. Jeg bliver altså nødt til at bede dig om at gå nu. Jamen, jeg bliver nødt til at spørge, fordi at det er jo på medlemmernes interesse. Ja, det er tydeligt, at HK ikke er interesseret i åbenhed. Jeg vil forsøge mig længere nede i organisationen. Vi har fået et tip om, at der dybt inde i forbundshuset arbejder en hemmelig gruppe. Jeg håber at kunne få en fra den hemmelige gruppe til at udtale sig. Det skal vi nok få. Undskyld. Mit navn det er Bjarne Dieteldauer. Jeg kommer fra tv-programmet Insider. Hej med dig. Hvad er det, I laver her? Vi er ved at teste vores nye CRM-system. Som er et nyt IT-system? Ja, det er sådan et system, hvor vi samler alle medlemsinformationerne i sådan en ny medlemsdatabase. Og hvorfor er det, at I samler alle medlemmerne i én database? Jamen, det er for at gøre mit arbejde nemmere i dagligdagen. Der er så mange processer, og det er forskellige måder at gøre det på. Den ene afdeling ved ikke rigtigt, hvad den anden afdeling gør. Og hvad har det betydet for dig personligt? Jamen, det er meget stressende, og jeg vil gerne gøre mit arbejde godt. Det er ikke til at finde hoved og hale i. Men hvad er det, der er ikke til at finde hoved og hale i? Jamen, vi har mange gamle systemer i HK, og i dag så skal vi slå op alle mulige steder for at finde de enkelte oplysninger på medlemmerne. Det må være en rigtig hård psykisk belastning at arbejde i sådan et arbejdsmiljø. Det nye system skal altså gøre arbejdet nemmere, siger Mia. Men er det ikke blot endnu et IT-system, der kræver blod, sved og tårer at sætte sig ind i, for derefter at blive skrottet som ganske ubrugeligt? HK har tidligere forsøgt sig med avancerede IT-systemer. Systemer, der har vist sig at være fyldt af fejl og aldrig fungeret optimalt. Så hvorfor skulle det være anderledes denne gang? Svaret finder vi måske herinde, for herinde bag ved denne dør, der sidder 14 programmører og udvikler på det nye system. Lad os prøve at se, om vi kan få et svar. Goddag, mit navn er Bjarne Dieteldauer. Jeg kommer fra tv-programmet Insider. HK har tidligere brugt ufattelige summer på ubrugelige IT-systemer. Hvordan forholder det sig?
Det er ikke projekter, vi har været involveret i, så det har ikke nogen kommentar til. De personer, der sidder og tester, er de i virkeligheden forsøgspersoner, og som hvis de overlever, så først der bliver CRM-systemet til virkelighed? Ingen kommentar. Men hvis... Det viser sig, at endnu et styregruppemedlem befinder sig i bygningen. Kvinden her er, udover at være et højtstående medlem af styregruppen, også kommunikations- og marketingansvarlig i HK. Jeg vil gerne have svar på, hvordan vil det nye system komme til at påvirke HK's medlemmer? Undskyld, må jeg forstyrre et øjeblik? Mit navn er Bjarne Dieteldauer. Jeg kommer fra tv-programmet Insider. Må jeg stille et spørgsmål? Jeg har lidt travlt lige nu. Du sidder i styregruppen for det nye CRM-system. I jeres projektkommissorium siger I, at HK skal blive bedre til at knytte bedre og tættere bånd til jeres medlemmer. Men binder HK i virkeligheden ikke bare medlemmerne på hænder og fødder? Du bliver nødt til at vente til den offentlige udmelding. Vi er slet ikke gået offentlige nu. Jamen, men det... Ja, der er vist ingen tvivl om, at der foregår ting bag disse mure, som absolut ikke tåler dagens lys. Vi har ikke fået svar på alle vores spørgsmål. Hvad kommer det nye CRM-system i virkeligheden til at betyde for HK's medarbejdere og medlemmer? Men en ting er sikkert. Insider-redaktionen kommer til at følge op på denne sag. Tak for nu. Bjarne Dieteldauer, Insider.